Hey bro, jeg er nu cirka 1500 meter over havets overflade. Og jeg har kørt op ad i 3 timer siden jeg sendte den sidste besked til dig, eller lavede den sidste besked til dig. Det er fandme hårdt. Og jeg mangler stadig 600 meter for at komme over passet. Det bjerg du kan se forude er det bjerg jeg skal mere eller mindre over. Ja. Som du kan se, så er der også begyndt at sne. Det sneer. Din fødselsdag, det sneer midt i Europa, Centraleuropa. Det er fandme vildt. Ja, men det er flot. Rigtig flot heroppe. Vi prøver at vise dig det bagud. Jeg er ikke sikker på, at det er lovligt at filme, mens man cykler, men så længe der ikke er nogen, der ser det, så sker der nok ikke noget ved det. Jeg sender en lille hilsen til dig fra toppen af